Vi er jo sådan nogle uddannelsesinstitutioner, som laver praksisnære og erhvervsrettede dimittenter. Vi har haft små 10.000 mennesker i praktik i år. En tredjedel af dem, de vil jo få et job i den virksomhed, de har været i praktik i. I dag, der skal vi fejre dem, der har haft det bedste praktikophold. God formiddag, og velkommen til. Det er jo super fedt, og jeg nyder jo hver sekund derinde, og vil jo gerne have et kvarter mere, hvis jeg kunne få det. Og vinderen af publikumsprisen, Jeanette Fiebæk. Ja, jeg er helt høj efter den her formiddag, og jeg er blevet stor fan af både de virksomheder, som har repræsenteret her, men også de praktikanter, som har været oppe på scenen og fortælle om deres praktikoplevelser. Vinderen af julens specialpris, Sofie Lundes. Jeg er faktisk rigtig imponeret over, hvor meget ansvar de praktikanter, vi har set i dag, har fået og taget. Årets Erhvervsakademi Praktik. Hele praktikperioden har det været fantastisk at stå op til hver morgen og vide, man er med til at gøre en forskel.